Her har vi lige en lille update fra min single-tur Fyn rundt. Jeg ligger 15 sømil syd for Storebæltsbroen. Jeg tror sgu ikke, vi kan se den derude. Har lige sat spiler. Først så satte jeg genakkeren, men på en plat lens, der duer det jo ikke. Så måtte jeg have den ned, og så måtte jeg sætte spileren. Så den står nu. Så det er så Fyn, vi har derovre. Og så Langeland til styrbord. Og hvad kan vi se? Vi løber noget, der ligner 6,3. Og det blæser. Hvor fanden er den henne? Der. Godt 5 sekundmeter. Så. Men jeg startede klokken 10:15. Og nu er den 5 minutter i 9. Så. Men det var fandme med hårdt kryds hernede af. Og der kom nogle monsterbyer med 17 sekundmeter, hvor vi var helt nede at ligge. Og det var noget rigtig pis. Men nu går det stille og roligt, og der er ikke gået noget i stykker. Så det er sgu sådan set fint. Nu er det bare at nyde op til Fyns Hoved på en lenser hele natten. Slut herfra.